Søren. Husk at passe på mor, nu når jeg ikke kan leve mere. Jeg mindes, da vi spillede bordfodbold sammen. Du var en fucking dårlig taber. Jeg kan også huske dengang, du endnu ikke kunne tale. Det var tider. Jeg har solgt din kanin. Den var irriterende, ligesom dig. Jeg donerer pengene og alle mine ejendele til kattens værn. Far.